Hey boys, hurtig video med Nuke Smokes. Vi skal lære en wall of smoke herude udenfor, og så skal vi lære en smoke, der smadrer, der ligger her ved døren, så man kan hoppe ned i grid, i venten. Så den første mand til udenfor, lad os starte udenfor. Det er en der, der liner den her kant af det gule op med den her. Så kommer han løbende her, og så kaster han bare smoke på det her fence. Jo tættere på os, den ligger, jo bedre, fordi så er den bredere. Og så dækker den det hele. Så har vi en smoke mere. Der liner man den herop. Rejser sig op, står op. Og lige gør sådan her, så den er linet perfekt op. Så putter man sit grid på. Og liner den op her. Der hvor den her linje og det herude møder hinanden. Og den sidste smoke, det er en mand, der er kravlet op her. Fra starten af, så løber han herhen, sigter ned i jorden, kigger her, whoops, lander op med den hvide, bliver crouched og sigter herop og kaster. Og de tre smokes sammen, de laver wall smoke udenfor. Så har vi indenfor. Og indenfor den består af en smoke og en flash og en handgranate, hvis det skal være helt optimalt. Men egentlig er flashen det vigtigste. Den her hvide pæl, det må du ikke kunne se fra den her hvide pæl. Så det skal være det første. Du gemmer dem lige bag hinanden. Afstanden hertil, den har jeg lavet sådan lidt på gefühl. Men det er sådan... sådan lidt af det her. Så tager du nummer 3 af de her hvide striber. De her hvide striber, der er 1, 2, 3, 4, 5 fra højre. Eller fra højre mod venstre. Så når du har gjort det... Så kigger du ind på den tredje her, i højden af de her sorte prikker, eller mønstrikker. Løber et kort skridt fremad, mens du kaster smoken. Og den vil lande her og smoke, så de ikke kan se dig løbe ned i vandet. Efterfulgt af den, der kaster du med det samme en flashbang. Men kaster du på den lige ved siden af, det vil sige ikke den tredje, men den fjerde. Også mens du løber et skridt fremad, og den vil springe der. Mens alt det her sker, der er en, der er så snart smoken den er kastet. Så er der en, der også kaster en håndgranat. Det skal ske på samme tid. Håndgranaten den må ikke springe før smoken, fordi så kan smoken nogle gange fail, fordi den bouncer på den her væg. Men håndgranaten, den kommer, hvor du bare... Det eneste, du skal gøre, du bare står et random sted her udenfor, hvor du kan se det her, den her pil. Og så sigter du i midten af pilen, mens du bare står stille. Smadrer op døren, så løber du igennem. Smadrer venten ned i venten, ikke? Det er egentlig ret nemt. Hvis den er smukket her, så skal du lige have en idé for, hvordan du finder venten. Den nemmeste måde, synes jeg, gør det på, det er, hvis du kommer fra venstre side af døren her. Hvis du er på venstre side af døren her, så skal du egentlig bare løbe lige ud. Så det skal man kunne øve, mens den er smukke. Og det var egentlig det, der var for nu. Hvis vi skal gå indenfor, så kan jeg lande en, kom jeg lige i tanke om, en molly. I også gerne må kunne. Starter med at line op her. Så skyder du det her tag. Så de ikke ved, hvad der kommer. Sigter du lige sådan til venstre for den her her. Du løber fremad og kaster. Nu liner den lige op igen. Og viser den. Liner op her. Og den brænder overtaget. Hej, Alfred.